Hej og velkommen til den her lille video omkring familiesikkerhed i Windows, hvor jeg vil fortælle, hvordan du opretter og bruger tjenesten familiesikkerhed i Windows. Mit navn det er Pia Nielsen, og jeg underviser hos App Academy, hvor vi underviser i udvikling af applikationer og hjemmesider, og hvor vi også underviser lærere og forældre i, hvordan de videreformidler IT til børn. Tjenesten familiesikkerhed, det er en tjeneste, som bliver udbudt af Windows, og derfor kan alle, som har Windows 7 eller Windows 8, benytte sig af den. Og det er ganske gratis. I de fleste tilfælde, der er den automatisk installeret på din Windows, på din PC. Det smarte ved familiesikkerhed, det er, at den virker på tværs af enheder, det vil sige, logger du ind på samme konto, men på forskellige enheder, for eksempel enten din tablet eller din mobil, så vil indstillingerne slå i kraft på tværs af enhederne. Det første du skal have undersøgt, det er om du har familiesikkerhed installeret på din PC, og det kan du gøre ved at åbne din startskærm, gå op i øverste højre hjørne og søg efter familiesikkerhed. Den findes på den her PC. Og når jeg klikker på familiesikkerhed, så åbner jeg administrationssiden til familiesikkerhed. Hvis du ikke har familiesikkerhed installeret, så kan du hente den inde på Microsofts hjemmeside, ganske gratis. Hjemmesiden den ser sådan her ud, og adressen den kan du se for oven. Det første du skal have gjort, det er at få lavet en børnekonto til dit barn. Hvis ikke du allerede har en konto til dit barn, så kan du klikke på konti herinde. Så kommer du ud til oversigten af kontoer. Der kan du se, at der er allerede et barnekonto. Der er Sally. Jeg vil lige vise, hvordan man laver en ny. Klik på tilføje en konto. Gå hernede under og klik på tilføje en børnekonto. Hvis barnet har en e-mailadresse tilknyttet en tjeneste på Microsoft, så kan du oprette kontoen med login med den e-mailadresse. Du kan også vælge at oprette en børnekonto uden en mail. Skriv et brugernavn til barnet, og skriv eventuelt en adgangskode. For at administrere din familiesikkerhed, så skal du ud på webstedet, hvor du kan logge ind og herfra styre, hvordan indstillingerne skal være på tværs af dine enheder. Vil du kun administrere via denne ene PC, som du sidder ved, så kan du også gøre det lokalt. For at gå ud på webstedet familiesikkerhed, så klikker du på linket her. Det første du skal gøre, det er at logge ind. På startsiden til webstedet familiesikkerhed, der får jeg en oversigt over forældre og børn, der er tilknyttet denne konto. Og så får jeg en oversigt over, hvilke enheder, som har Windows. Som I kan se, så har jeg en PC og en Windows Phone. Jeg har 2 børn, Sally og Simon, som hver har en børnekonto, og dem kan jeg så gå ind og administrere individuelt. Nu går jeg ind på Simons konto. Så starter jeg med at få en oversigt. Jeg kan se, at aktivitetsrapporteringen den er slået til. Alle de andre ting, de er slået fra. Hvis jeg går ind på aktivitetsrapportering, så kan jeg så se, at der er ikke nogen aktiviteter, og det er fordi kontoen den er nyoprettet. Hvis vi kigger på aktivitetsrapportering inde ved Sally, så kan vi se her i oversigten, at vi får en grundig oversigt omkring, hvilke steder hun har besøgt, hvor lang tid hun har brugt PC'en, og hvilke spil og apps, som hun bruger allermest, og hvor lang tid hun har brugt dem. Det er meget detaljeret, hvordan aktiviteterne de bliver rapporteret, så man skal bruge det med omhu og helst i samarbejde med ens børn.
Så er jeg tilbage hos Simon. Hvis vi går ind under webfiltrering, så kan vi se, at den er slået fra. Filtrering filtrerer hjemmesiderne, som bliver vist, alt efter hvor moden barnet er. Man kan sige, et mindre barn, der vil jeg nok vælge udviklet til børnesider. Generelt interesse, den kan også sagtens vælge, hvor man så kan vælge at gå ind og blokere enkelte steder, hvis man synes, de ikke skal besøges. Er det større børn, og typisk skal de være over 13, før de må være på sociale netværk, så kan man vælge online kommunikation til, men ellers alt herunder, og så kan man altså ikke gå ind på Facebook for eksempel. Jeg vælger udviklet til børn. Under listen over tilladelser herinde, der er det muligt helt specifikt at tillade og blokere hjemmesider. Tidsbegrænsninger. De er også slået fra. Jeg vælger at slå den til. Her kan man angive, hvor lang tid barnet må være på mediet i løbet af en hverdag eller i løbet af en weekend. Jeg vælger at sige, at 1 time i hverdagen, det er okay. Og at 2 timer i weekenden, det er også okay. Det er også muligt at angive tidsrum, hvor barnet ikke kan få lov til at bruge PC'en eller tabletten for den sags skyld. For eksempel så synes jeg ikke, jeg slår den lige til. Jeg synes ikke, at det er i orden alt før klokken 6. Det blå, det er blokeret. Og alt efter klokken 20. Det er simpelthen mediefrit område. Det vil sige, at Simon han har mulighed for at benytte en PC, en tablet eller en phone med hans konto på imellem klokken 6 og klokken 20 i alle ugens dage. Det kan individuelt indstilles, således at jeg kan sige, jamen okay, til klokken 21 i weekenden, det er så i orden. Her kan jeg slå app-begrænsninger til. Som udgangspunkt så er alle apps blokeret. Starter man med det, så skal man lige i starten nok gå med sit barn ind på kontoen, da der vil være mange begrænsninger. Og nogle af dem kan man sagtens slås op. Jeg vil gerne tillade adgang til Google Chrome, så den slår jeg til. Spilbegrænsninger. De fleste spil, de har en form for international klassifikation af, hvad der er passende til hvilken aldersgruppe. Man kan sige, til småbørn, så skal man herop. Også den, der hedder alle, der er passende fra 6 år, kan man nok roligt vælge. Hernede, der kan man tillade spil, der ikke er klassificeret. Jeg kan også slå den fra igen. Hvis der pludselig er et spil, man har installeret, som bare ikke dukker op, så kan det være den her indstilling, man skal ind og kigge på. Jeg vælger tilladt for alle. Simon han er ikke særlig gammel. Går ind på spillisten, så lister den alle de spil, som jeg har installeret. Og herinde der er udgangspunktet, at den bruger klassifikationen, som jeg netop har valgt. Jeg kan så gå ind og individuelt blokere nogen, som jeg bare ikke vil have bliver brugt, eller jeg kan gå ind og tillade nogen, som egentlig er blokeret af klassifikationen, men som jeg gerne vil have Simon han kan bruge. For eksempel All Kids Game. Sådan. Og det er egentlig det, der er i familiesikkerhed. Vil du gerne vide mere om emnet, så kan du bestille bogen Beskyt dit barn på nettet inde på vores hjemmeside. Bogen den er udgivet af App Academy i samarbejde med Libris og koster kun 100 kroner. Bogen den kommer ind på flere emner omkring beskyttelse af barnet på nettet, men også omkring, hvordan du laver specifikke indstillinger på din telefon og på din tablet, hvordan du beskytter mod mobning, og hvordan du beskytter mod misbrug, altså folk, som decideret vil dit barn ondt. Du kan også booke et foredrag, der hedder Beskyt dit barn på nettet.
Det kan du gøre inden fra vores hjemmeside App Academy. Herinde der kan du booke foredraget, og så vil jeg komme ud og holde foredrag omkring nogle af de mest almindelige indstillinger, som man hurtigt og nemt kan lave på sin egen tablet eller PC, og omkring de mest almindelige gode råd og tips til, hvordan man forbereder og beskytter børn på nettet. Foredraget det varer en time, og det afholdes af mig. Så gå ind på hjemmesiden og book et foredrag.